Alexander, han har kontaktet mig, og fordi du er gået så længe i hans tøj, så vil han rigtig gerne lave den perfekte dag sammen med dig. Hvad siger du til det? Det her er Lærke. Hun har gået med mit hus og merchandise i 500 plus dage i træk. Og fordi hun støtter mig så meget, følte jeg, at jeg skulle lave hendes drømmedag for hende. Og vi starter med at gøre noget, som hun elsker, nemlig at dykke. Hun har ingen idé om, hvad der vi skal ud og lave hele dagen i dag. Og det bliver nærmest kun vildere med en kæmpe pris og præmie til hende til allersidst i den her video. Det skal eddermame ikke gå ubemærket hen, at hun har gået med mit tøj så længe, så mange dage i træk. Nu skal vi til Kattegat. Hej. Hej Lærke. Er du klar til den store dag? 500, hvor mange dage er det nu? 550 dage, det gør. Altså 550 dage merchandise, det har du gjort nu, og det skal vi fejre i dag med en masse sjove ting. Og nu står vi foran Kattegat-center. Vi skal fodre os til hejerne. Kan du gøre, hvad du skal? Lige præcis. Vi skal se, at der er noget dykkerudstyr, og så skal vi ned til hejerne. Det er så ikke hejerne, vi skal svømme med, det er akvariet ved siden af. Skal vi gøre det? Lad os gøre det. Jeg glæder mig. Han er lidt kort med hinanden til longskab. Måske. Kan du prøve det? Jamen, jeg kan prøve det. Jeg er klar, man! Seriøst, jeg er bare spændt op som en elastik lige nu, det er helt sygt. Jeg kan næsten få. Ja, den er god. Det her, det skal du glæde dig til, Lærke. Du falder over fandme tiveren. Og der, 3, 2, 1. Jeg har en god nyhed til indgave. Vi skal op ad en masse trapper lige om lidt. Er du nervøs, Lærke? Ikke rigtigt. Du glæder dig bare til at blive kølt ned igen. Fandme også varmt det her. Men det her er jo kun det første, vi skal i løbet af hele dagen. Glæder du dig til i dag? Nej. Det gør jeg eddermame også. Ej, jeg hader det bare at sige, hvor langsomt det er. Fuck, det er koldt. Hvor kan fuck, vi flotte Lærke. Jeg kunne trække vejret igen. Jeg kan høre. Det er godt. Var det sjovt, Lærke? Wow. Oh, så blev det bare tungt. Oh, shit, mand. Var det ikke fedt? Ja. Vi skal klæde op, fordi Lærke, nu skal du høre her. Jeg har udfordringer til dig hele dagen i dag. Og for hver eneste udfordring, du klarer, der får du noget af mig til sidste dag. Men nu skal du ned og have varme, fordi du kampfryser. Ja. Vi skal til første udfordring med Lærke. Det her det er første opgave, som Lærke skal igennem. Gælder hun rigtigt, så får hun min helt nye taske. Men det kræver, at hun har 2 ud af 3 rigtige. Det er det 3 forskellige runder. Og gælder hun rigtigt, så skal jeg spise det her tang. Men gælder hun forkert, så skal hun spise tanget selv. Skal vi hente det? Godt så, Lærke. Det er her, hvor opgaven den foregår. Er du klar på det? Fedt. Der er 3 forskellige kategorier. Så i enden af hver eneste, der ligger der et lækkert stykke tang eller fiskehud. Gætter du rigtigt, så skal jeg spise det, der er for enden af opgaven. Gætter du forkert, så skal du spise, hvad der er for enden af opgaven. Så gæt rigtigt, så er det mig, der skal spise det hele. Er du klar til allerførste opgave? Godt. Det er de 3, der ligger heroppe i toppen. Hvilken en af dem her er søpindsvin? Det er den. Pæs, mand! Woo! Flæskesvær. Hvilken en af de her 3 dyr er en kamphusning. Altså, de ligner mest normalt nogen sådan der, så jeg tror, det er den der. Haddes bacon. Kan du ikke love mig at gætte forkert på den sidste? Det må jeg jo sige. Hvilken af de her æg, det er 3 æg, er et rokkeæg? Ja, du så rokkerne, vi svømmede med. Hvad for en af dem her er ægget til dem? Hold kæft, den er salt, den her. Nej. Du har gættet alle 3 rigtigt, hvilket siger, at du har sikret dig i hvert fald én præmie til sidst i dag. Men nu skal vi videre ud og hygge et andet sted. Er du klar på det? Lad os tage afsted. Har det været sjovt her? Fedt. Jeg glæder mig rigtig meget til næste sted.
Hvis der er en ting, jeg ved, som Lærke hun elsker, så er det at bruge en helvedes masse energi. Så nu skal vi til at brænde en masse energi på Rush i Aarhus. Men det bliver ikke bare ren badeferie og trampolin hygge hop, så. Nej, fordi hun skal også have en udfordring. Og vi har det faktisk helt for os selv. Har du været her før? Ja, vi skal simpelthen i Rush. Er du klar på det? Optur. Så Lærke, vi har fået lukket hele Rush ned kun til os. Det er første gang, jeg er i Rush i Aarhus. Altså seriøst, det lugter bare en 24 timer. Hvis I kunne tænke jer at se 24 timer herfra. Whee! Så sig til. Er du klar, Lærke, til at vise mig tricks? Jeg har aldrig nogensinde været her før. Kan du ikke lige vise mig rundt? Og vise mig nogle sindssyge tricks. Oh shit! Mathias! Mathias! Så du det, mand! Hold kæft, det var vildt det der. Jeg skal lige prøve det samme. Ja, mit kamera gjorde det, så behøver jeg ikke gøre det. Vil du se et trick, jeg kan? Det er sejt, det ser røvfedt ud, mand. Det er fandme hårdt. Men det sjove er, det her det er jo kun én af tingene. Det bliver kun vildere herfra. Vi skal have mange vildere ting i dag. Glæd jer. Ej, det kan lige. Det var fedt. Jeg mistede kontrol over mig selv. Ej, hvis det er sådan, hun vil have det. Den er afgørende. Ej, hun er meget bedre end mig, mand. Det gider jeg ikke. Jeg skal have det her sted for mig selv noget mere, kan jeg mærke. Det er fandme sjovt. De her konkurrencer, de er faktisk ingenting i forhold til den rigtige konkurrence. Som handler om du vinder noget senere i dag eller ej. Så vi ser, hvem der holder længst på den der. Og jo, wipe out. Det er det easy. Jeg kommer til at... Det her bliver et problem. Lærke, du har første runde. Er du klar? Det er lortet her. Okay. Det betyder jo faktisk, at Lærke har vundet. Det var ikke så godt. Og på vej hen til det næste sted faldt vi hurtigt i snak om, hvorfor hun egentlig har valgt at gå i mit tøj i så lang tid. Nej, det er en yndlingsvideo egentlig, sådan jeg nogensinde har lavet. Der er mange? Jeg går lige den der. Nå, det er vi tømte en slikbutik. Ja. Hvorfor går du egentlig i mit tøj så meget, som du gør? Altså det er sådan, det startede meget i de yngre klasse, tror jeg. Ja. Altså, hvor det var sådan, at jeg blev sådan drillet i det for at gå i det tøj, jeg havde lyst til, fordi jeg var sådan rigtig. Så det var en personlig udfordring, du gjorde selv. Hvad er sådan din største drøm? Er der noget, du virkelig gerne vil? Altså, jeg tror, altså sådan i dag, det er nok den sådan bedste dag. Altså, sådan, det var sådan min drøm, bare at få bare sådan lidt en dag. Sådan, nej. Jeg tror faktisk, du må næsten være en af de første, der har gjort det. Jeg havde Clara en gang, jeg havde en dag med, og der donerede vi jo til Kræftens Bekæmpelse og alt muligt sammen. Jeg har besøgt folk, og jeg har kørt folk til konfirmationer. Men det er også en af mine drømme. Det er også en af mine drømme. Det har jeg sagt til min mor. Hvis jeg finder min konfirmationstøj, og så jeg når at møde dig inden, så skal du skrive folk. Du har ingen idé om, hvad vi skal nu. Er det ikke fedt? Du vidste jo ikke engang, du skulle hen, da du gik i seng i aftes, vel? Lærke, nu er vi kommet hen til næste sted. Kan du gætte, hvad vi skal? Du har ingen idé. Jeg kan fortælle dig, at det er noget, du i hvert fald godt kan lide. Hvad er sådan dine yndlingsaktiviteter? Jeg kan bruge penge. At bruge penge? Jamen, det er for godt, så skal vi hen og bruge penge nu. Hvis du godt kan lide at bruge penge, så skal vi hen og bruge penge nu. Og jeg har en idé om bord. Ja, nu går vi ind i Captain Candice, og så skal du mindst blande 3 kilo slik på et minut. Og hvis du kan det, så vinder du. Og får slikket. Og du må blande lige, hvad du vil have. Okay? Lad os gå ind. Du har et minut. Et minut til 3 kilo, for du har posen. 3, 2, 1. Start. Okay. Der er vi simpelthen i gang nu. Hun har 1 minut til at samle 3 kilo slik. Okay, så går det stærkt. Skynd dig, Lærke. Gå. Det er ikke det tunge, der vil lave nu. Du har 30 sekunder tilbage, Lærke. Ej. Jeg fandme være hurtig. Skynd dig. Der er 17 sekunder. 16. 15, ej, der er ikke flere poser. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4,
3. Det er fint, tiden er gået. Jeg vil skyde på 2,57 kg. 2,57. Nå, kan vi veje den her? 3, 2, 1. 5 kilo, mand. 4,7 kilo. Har du slik nok, Lærke? Det tror jeg. Det tror jeg. Eddermame også. Hold kæft, du har meget slik her. Efter en fantastisk dag med dykning, dybe snakke, hop på trampoliner og blandt en masse kilo slik, tror Lærke, at vi skal hen for at få hendes præmie. Men der ligger noget meget mere specielt i vente. Tada! First grade! Hej! Så, vi har været igennem en masse forskellige udfordringer i dag, og jeg sagde jo, at hver eneste gang, at du vandt noget, eller vandt en udfordring, så fik du en ting her til sidst. Og du må vælge en ting, du har det hele. Det jeg tænker, vi gør, det er, at du har vundet tre gange, så du må vælge tre ting. Men, siden du har det meste af det, så kan du altid bare vælge for eksempel jakken, og så gemme to til kommende kollektioner. Men det finder vi ud af. Jeg er i hvert fald super glad for, at du ser med, sådan virkelig glad for, at du også at du støtter mig i de her 560 dage. Jeg har været, altså. Jeg har ikke rigtig fulgt med i det, kan man sige, men du har altid lige givet mig en update. Nu er det her, nu er det her, nu er det her. Og jeg har sat lige meget pris på det hver gang. Jeg sætter så meget pris på, at du følger mig, at du støtter mig så meget. Så tusind tak. Vil du ikke, hvad vil du vælge? Du har jo rygsækken, du har manbørsen, du har penalhuset, du har hoodiesene, du har ikke jakken endnu. Du har bestilt den, men du har ikke fået den, hvad? Man kan altid bruge to. To jakker? Ja. Hold kæft, den sidder lige i skabet, mand. Er den godkendt? Jeg synes hedder med også, den er godkendt. De rettes her. Bum. Sådan. Men faktisk, så er ikke det eneste, jeg har til dig. Nej. Jeg skal lige finde den her først. Jeg har en ting til dig her, ja, som jeg har skjult lidt. Og jeg har glædet mig sindssygt meget til at give dig, fordi det er første gang, og nok også sidste gang, jeg giver dig sådan en her. Fordi at du er den første, som nogensinde har ramt 500 dage, så jeg har fået lavet en helt custom 500 dage pokal. Og der står 500 dage merchandise. Lærke, og så Thomsen uden æg. Den har jeg fået lavet til dig, og jeg har faktisk bevidst fået lavet den i sølv, selvom jeg synes, det er en guldpræstation. Men jeg kunne ikke finde ud af, om du ville gå efter de 1000. Så hvis du går efter 1000, så får du guld en dag. Men det er kun hvis du gør. Ellers så har du den her i hvert fald, for evigt. Også fordi jeg er glad for, at du har gjort det. Så det du ved, du skal have den her for evigt, for det er en præstation i sig selv. Værsgo. Det er til dig. Jeg kan du altid fylde hus som chips i den. Selv tak. Jeg er glad for, at du ser med. Der skal hus som chips i den der. Men jeg tror også, du er den eneste, der nogensinde kommer til at få den der pokal. Det tror jeg ikke. Tror du ikke det? Nej. Tror du, der andre, der går efter 500 dage? Ja. Det tror jeg. Det tror jeg. Det tror jeg. Det tror jeg. Det er der fandme kun en, der er sej nok til. Men ja, jeg håber, du har haft en dejlig dag. Jeg håber, det var nice. Tak, fordi du gad at være med. Det var godt. Selvfølgelig. Fortæl mig, hvad er det her? Det er den, du kom ind til mig med. Så jeg vil sige, det er dag 1, det der. Det er dag 1? Det er trøjen for dag 1. Det er trøjen for dag 1 ud af 550 nu. Nej, det er sindssygt, mand. Den har du fået indrammet. Nej, det er sgu da, da jeg kørte rundt på Black Friday.